Hej og velkommen til vores dokumentar, der hedder Jesu disciple i gymnasiet. Vi dykker særligt ned i emnet om, hvordan man deler sin tro med ikke-kristne, og hvordan man håndterer og skiller sig ud fra ikke-kristne i gymnasiet. Vi har undersøgt på, hvordan man bedst kan være lys og salt i gymnasiet på bedst mulig måde. Vi har blandt andet interviewet eksperter, gymnasieelever og tidligere gymnasieelever. Velkommen til Jesu disciple i gymnasiet. Kernen i vores dokumentar er at blive klogere på, hvordan man står stærkt i sin tro, når man starter på gymnasiet. Hej, mit navn det er Amalie Esther Kirk, og jeg går på Padderup Gymnasium i Randers. På gymnasiet fylder fester og alkohol en del. Hvordan oplevede du det som troende? Jeg tror, det er vigtigt for mig ikke at være så give et side-eye til en, der snakker om alkohol, eller en, der har drukket sig stangstiv i weekenden, og være sådan, ej, hvor er det underligt, fordi at de føler jo ikke, at det er underligt, og hvis jeg giver sådan en, så er det også bare sådan, okay, kristne synes, det er underligt. Min relation til alkohol er, at jeg godt kan drikke en øl eller to til en fest, men at jeg ikke skal drikke derude, hvor jeg ikke kan styre mig selv. Det har været meget let at bare hoppe med på bølgen, og bare tage med til festerne for sådan at inkludere sig i fællesskabet. Ja, fyldte det meget, og jeg har altid været sådan, jeg gerne vil deltage. Hvordan formidler du bedst muligt det kristne budskab for dine gymnasievenner? Ja, jeg tror bare, at jeg ligesom prøver at formidle det på en måde, hvor det hvad jeg personligt selv har det, i stedet for facts. Jeg vil sige åben og ærlighed, og så bedst sådan i en-til-en samtaler, hvis man sidder i bussen eller toget, og de er nysgerrige på ens troen, så får man nogle gode samtaler der. Jeg vil fortælle dem, jeg er kristen, hvis de spurgte ind til det. Føler du, det er svært at stå til mål for nogle af de spørgsmål, ikke-troende kan have? Ja, jeg kan godt nogle gange stå med sådan en, hvad svarer man lige her? Ja, men så var jeg tit bare ærlig og sagde, det ved jeg ikke svaret på. Jeg er ikke teolog, så jeg kan ikke... Hvordan oplevede du, dine gymnasievenner reagerede på din tro? Havde de respekt for dig? De havde jo så nået at lære mig at kende, og har skabt sig et billede af, hvem jeg var, før at tro ligesom kom ind i billedet. Så det var mere sådan en, Jonathan er troende end den troende, og det er Jonathan. Nogle har været interesserede og spurgt ind til det, mens andre har været sådan lidt og så bare ikke tænkt mere over det. Hvad var dit indtryk i forhold til det kristne fællesskab på gymnasiet og KFS? Så mit første møde med det var faktisk, at jeg synes, det var sådan lidt, det var meget konservativt og meget aggressivt og meget sådan lidt turn og burn-agtigt. Løftet pegefinger, og det synes jeg faktisk ikke var særlig nice. Hvordan synes du, at kristne bedst muligt kan sprede det kristne budskab til ikke-troende på gymnasier? Jeg tror, at det bedste, man kan gøre, det er at... Det lyder så fjollet, men sådan at vise Guds kærlighed. Hej, jeg hedder Elias Christensen, og jeg har været leder for KFS i Hjørring, dengang jeg gik i gymnasiet. Hvad er KFS, og hvordan virker det på gymnasiet? På vores gymnasie, så var det jo noget med, at vi mødtes hver torsdag. Så havde vi noget bibellæsning, vi lavede enten sammen der, eller man havde lavet det på forhånd, man læste på forhånd, og så snakkede vi om det og bad sammen. Ja, udover det, så havde vi også noget, vi kaldte fælles KFS, hvor vi mødtes på tværs af studiestederne i hele Hjørring, og havde fælles KFS sammen i den kirke, som er den kirke, der er min. Har du set en forskel hos gymnasieelever gennem KFS? Jeg synes bare, det var svært nogle gange at se, at der skete noget, og at man måske gjorde en forskel. Jeg tror på, at jeg som kristen i min klasse, også fordi jeg gik i klasse med en anden kristen også, jeg tror på, at vi har gjort en forskel. Men jeg ved ikke, om det er igennem KFS, eller om det bare er som kristne. Hej. Hej, Velkommen til. tak for det. Hvem er du? Jeg hedder Michael Iversen. Jeg er højskolelærer i dag. Jeg gik på HTX i Skjern mit første år, og HTX i Herning anden og tredje år. Jeg hedder Michael. Jeg er højskolelærer på Maja Højskole. Jeg har gået på
gymnasieerfaring. Fedt. Hvad er din erfaring med at dele tro i gymnasiet, hvis du har den? Jeg gik ret frimodigt til det i starten. Jeg tror allerede første dag, jeg introducerede mig selv som kristen, da alle havde sådan en introduktionsrunde. Jeg tror, det jeg var nok mest bange for, var at gemme mig væk som kristen. Nogle er også måske bange for at snakke med kristne, fordi de ved ikke, om de siger noget forkert. Så er der dem, der bare skal drille en og hej, vil ikke tage en øl og drikke der hegnet sammen med os. Så jeg tror, det allerbedste, man gør, det er at være rigtig, rigtig ærlig overfor, hvor man selv er. Være imødekommende. Hvis man selv er bange for at snakke om tro, så tror jeg, folk kopierer det, og så holder de, som man ofte siger, en kristen om det er en privat sag, hvilket jeg synes er en trist tese. Jeg synes, det er en god ting at snakke om. Hvis man har svært eller føler et pres på at skulle dele sin tro med gymnasievennerne, hvordan kan man så bedst muligt få gjort og sagt tingene, uden det bliver for indviklet? Jeg tror, at når man snakker om generelt at dele tro, så kan det jo godt blive sådan et pres, eller skal jeg nu, eller burde jeg nu, og det ligger også lidt grundlæggende i kristendom, at man burde dele de gode nyheder. Hvis man vender det om, så står der, at Gud han elskede verden så højt, han gav sin egen søn. Og jeg tror, der er et kodeord det med, at man tænker, jeg er her for at elske min klasse. Der er mange ting, der river ned, og folk, der kan bagtale, eller folk, der har dårlige dage, eller der er 1000 ting, der kan ødelægge kulturen i en gymnasieklasse. Og jeg tror, man som troende er der på Guds vegne for at elske klassen. Og det tror jeg måske er en god målsætning at sætte, jeg er her i klassen for at vise kærlighed. Tror du, vi som kristne unge skal påtage os et ansvar om at dele det kristne budskab i gymnasiet? Ja, jeg tror alle forsøger at dele alle budskaber i gymnasiet. Du kommer til at finde ud af hurtigt, at alle vil prædike om alt muligt. De vil prædike om fri sex og fri alkohol, og folk der vil prædike om, du skal prøve hash, og der er masser af, skal vi kalde det, ideologier eller måder, man skal leve livet på, som faktisk er meget ødelæggende for folk. Og jeg tror, at man har et ansvar, i det grad man bliver inviteret ind i samtalen selvfølgelig, til både at være, jeg tror man er et budskab primært, hvem man vælger anderledes,